I byen af Whakatane i New Zealand mødte hundredvis af sørgende beboere op for at tage afsked med en ven. I kisten her ligger den menneskeglade delfin Moko. I 3 år svømmede den legesyge delfin Moko rundt ved New Zealands østkyst. Delfinen var kendt for at drille strandens surfere ved at skubbe dem i vandet, men for en uge siden fandt man delfinens lig på stranden. Enten er den blevet dræbt eller ramt af en båd. This dolphin was a very different and unique dolphin that definitely loved people.